alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi har vi jelly beans. Eller det er bilbusser. Bilbusser, jelly beans, der står der. Okay. Så jeg skal lige spille lidt. Lad mig lige få han så får ikke noget for den her mere. Fordi kød. Mand. Hold lige de der 2 jobber. Nej. Er det Hold da bare. Ikke spise den. det er nice. Ej, det gør jeg det. Juicy potato. Sådan ser de ud, de her. Okay, og Sådan det ser er det. enten, Hvad? det er enten juicy pære Ja. eller bussemand. Okay. Og det her er en til dig, jeg har en her. Nej, vi spiser den ikke nu. Jo, vi spiser den. 3, 2, hvis det skal 3, 2, 1 nu. Tak til bær. Det er pisse godt, Wallah. Her smider det du. Nej, jeg tager den. Fuck, det smager rigtig godt. Ja, det smager sådan noget saftig-agtigt, se. Har jeg så godt noget? Okay, nu skal vi smage. Fuck, det er surt, det er surt. Hold lige der 2. Sådan ser de her ud. Det er det, vi skal smage. Det er ikke det samme. Er det det samme? Nej. Det er ikke det samme. Det ligner bare lidt det samme. Ja, sådan det ser ud. Og det ser meget klamt ud. Og ja, jeg glæder mig ikke at spise det. Ja, jeg tror nok, vi skal bytte det derfra nu. Suslan, niye söyledin lan? Bu senin çocuğu. Ja, ikke sige mere om det. Jeg ved det godt, det ser ikke. Det ser rigtig dejligt ud. Okay. Der. Okay, det her det er enten bræk eller mango eller hvad. Jeg ved ikke, hvad det var. Nej, det er ikke bræk, vel? 1, 2, 3. Nej! Jeg kan stoppe. Jeg fik mango! Sigte mig! Kan du slå? Jeg fik saftig pære. Du har slikket mig godt! Han så spiser selv. Det er lidt klamt, ved du godt det? Det er sådan her, det ser ud. Hej, og velkommen til den her video. Der skete lige noget fejl. Der skete et eller andet, så mit telefon gik. Kan jeg en nu? Læk. Og jeg fik altså bræk, men det smager af Og lort. jeg fik mango, haha. Okay, Skål ned! så er du ikke med? Okay, jeg kan ikke være med. Jo, Jabo. Okay, man skal spytte. Kom her ned, kom her ned. Det falder. Tag det. Det er det lag. Det må ikke falde alt sammen. Nu. Jeg får fucking givet pik. Det er mig, der Kom her, kom her! Kom ind nu! Sådan. Okay. Her. Den her. Og det her er noget, vi skal Ja, alt dem, du har en, ikke også? Ja, okay, godt. Giv mig den her. Jeg går her. Du her. Tag dem lige sammen, hvor. Okay, det her det er ost eller karamel. Okay. Her, vi skylder for mig. Vent. Sådan, jeg viser det. Prøv nu. Sådan ser det ud. bare Det ser mærke, jeg fucking klamt ud. Jeg kan bare mærke, at jeg får ost. Jeg ved det var. 3, 2, 1, nu. Ikke dernede! Fuck, det smager. Jeg fik bussen, og jeg fik ost. Ikke noget mig! Hassan! Få til det. Jeg gør det sådan der. Det er dernede, du spørger. Du lort. Okay, godt. Er du ikke så godt her? For det er der, hvor filmer det klamt. Det er klart. Normalt. Nej, du er tjej! Du er skiner, men den gør det. Skal vi filme? Den skal ikke.
Her. Nej. Jumbo. Nej. Grønne æg eller butter popcorn? Nej! 3, 2, 1, nu! Jumbo, du skal spise den. Tag den. Jeg vil grønne æg. Jeg fik også grønne æg. Butter popcorn. I skal aldrig smage den her, det er fucking lort. Jeg vil butter popcorn. Fuck, du er heldig. Ej, det smager faktisk normalt. Pas på, at de ikke falder alle sammen. Jumbo, har lige noget her. Hallo? Du lugter, Hassan. Der er lort. Jeg skal lige få det her. Fuck det der. Lad os lige tage de blå. Den er god. De blå. Okay, tag en blå. Jeg har. Brødder, det ser sådan ud. Det er tandbørste eller hjemmebær eller blåbær. Blåbær. Der er en de bukser her. Pas på, at de ikke falder. Det ser fucking dejligt ud. Og det her, det er altså ikke en klamme. Det er tandbørste eller blåbær. Det er en Og af det dem. er rigtig godt. Okay. Tandbørste smager lort. Ja, tandbørste smager bedst. Jeg finder blåbær. Har du ikke smagt? Ja. Just tandpasta. Blåbær. Spis Smager den, fingre. Ja. Okay, nu spiser jeg min. Jeg ønsker at få tage. Tandbørste. Lad være. Altså. Tandbørste. Jeg fik tandbørste. Føj. Jeg kan lide det. Det er meget. Okay, hold Jumbo. Ja, godt til det. Ja, jeg vil godt holde det. Er der så meget? Vi skal tage det der grønne. Okay, vent lige. Nej, skal vi ikke lægge det her? Nej, det er skidt. Nej, læg det om på det. Gør den der flad, gør den flad. Knæk den. Her, også derovre, der. Vi er aggressiv på den. Også der. Sådan. Den er flad. Det falder ned. Suger det der. Tag sådan en. Tag sådan en. Jamen, der er kun 2. Nej, der er en her. Jamen, det er en orange. Er det bable? Nej, wallah, jeg er ikke. Okay. Sådan ser det. Jeg må det. Kural er ikke farben, er du dum eller hvad? Det ligner bare det samme. Okay, det er lime. Det er lime, eller hvad hedder det? Græs. 3, 2, 1 nu. Græs, jeg elsker græssen. Lime. Græs er fucking godt. Du fik også fejl. Græs. Okay. Det er bare en mælkgræs. Hvis I var baby, og så spiser jeg fik græs. Okay. Det smager rigtig godt. Okay. Jeg fik græs. Okay, Jabber. Det er stinkende sokker, eller lakrids. Nej, hvad hedder det? De der... Stinkdyr. Ja, stinkdyr. Eller okay, 3, 2, 1. Nu. Bang. Lakrids. Stinkdyr. Grøn smør lort. Var det ikke godt? Det er så faktisk okay, hvem vil have måske budding? Du tager ikke. Jeg kan spise den. Drop dig. Okay. Der er en, der... Jeg kan... Her. Du får en. Hvad fanden er det? Du får også en... Det der måske 100 eller det. Det er 100 mad, jeg kan dufte. Det er 100 mad. Det var sjældent. Prøv at dufte. Prøv at se. Ja, men jeg tør godt. Prøv at se her. Okay. Der er en hund om der. Okay. Go hund. Rigtig kyr. Okay. Ja, har vi taget rømme æg? Ja. Okay. Ja, den har vi taget. Vi har ikke Det er servietter, vådservietter eller babyklud. Baby whips. Okay, Ja. 2 endnu. Nej, det er kokos. Blåservietter eller kokos. Sådan ser det ud til videre. kokos. Jeg fik babyklud igen. Babyklud, det smager rigtig godt. Okay. Er I færdige? Nej, er det? Okay. Lakrids eller... Lad nu være, Jabbo. Jo, lad nu være dem. Jeg elsker det her. Lad lige være. I ødelægger det hele. Prøv at se her. Her, tag den her. Hvad er det? Tutti frutti, eller hvad hedder det? Stinkende sokker. 3, 2, 1. Nu sjovt til tutti frutti. Det var pænt skøjt. Tutti frutti. Hvad bruger det? Sådan ser det ud. Jeg kan lide det. Det smager mega godt. Ej, det synes jeg.
Lort. Altså, det er ikke lort, det er noget andet. Jeg kan bare ikke lide Bræk. Det her, det er bræk, men ikke duft, okay? Fordi så kan man mest genkende det. Konkret bræk eller mango? Der er jo ikke det bræk. Det er mango. Prøv at lægge mine hænder. Og smil. Really? Jeg har fået kæmpe. Okay, vi tager en til, hvor det, hvor det rådne æg. Nej, tag det lidt sammen. Vi tager den der. Okay. I skal aldrig købe pinbusser. Det smager af lort, alt. Rådne æg. Nej, rådne æg eller butter popcorn her. Jeg har fået det her. Jamen, vi tager den igen. Er det kun sådan, vi er tilbage? Ja, 3, 2, 1, nu. Aldrig på grund af det kom på kamera. Ja, fuck af. At den får det lige væk, det er afspil. Jeg rører ikke. Det er afspil. Okay. Nej, nu kan vi gøre det. Okay. Okay, her. Fuck det. Den vil jeg have. Jeg må få ikke den. Jeg må du få den her. Jeg må du få den her. Juicy pear, og jeg får den der. Det er lortgræs. Stinkedyr. Jeg fik saftebær. Stinkedyr. Jeg fik saftebær. Så er det bare helt andet. Nå, jeg har ikke spist den. 2 tilbage. Jeg har ikke spist den. 2 tilbage. Ikke spis den. Ikke spis den. Nu har vi kun 2. I må godt lave det, jeg gider ikke. Okay. Af mig, af dem, ham der spiller ud, jeg har tabt, okay? 3, 2, 1, nu. Ikke på mig. Du skal